Christian Slot og er direktør for teknik og miljø. Kommuneplanen den handler om hele kommunen. Det er vi enige om. Der bor ca. 56.000 indbyggere i Vejle Midtby. Det vil sige, at der bor ca. lige så mange uden for Vejle Midtby. Sådan er Vejle Kommune delt, 50-50. Derfor så er det jo relevant at tale om, andre byer end Vejle by. Vi er selvfølgelig optaget af Vejle by, der er store værdier herinde, og vi taler meget om den, og der er meget aktivitet, der bliver lagt mange penge osv. Men selv byerne er interessante, og det skal jeg vise jer nu. Det skal vise jer, at der er mange valutaer, man kan regne i Vejle Kommune, og det vil jeg gerne give jer en historie på 20 minutter.